økonomien skal gå op, og forældrene skal ikke skændes og sådan noget. Det er jo ret svært lige det første år, at det hele skal på plads. Så bliver man selv ret ked af det over det. Siden mine forældre blev skilt. Min lille søster og jeg er blevet et år ældre. Vi har gennemgået en omvæltning i vores dagligdag, som måske ikke engang er stoppet helt endnu. Jeg lavede en film for et år siden, da vores forældres skilsmisse kun var 2 uger gammel. Nu er skilsmissen et helt år gammel. Det er noget, vi er blevet mere vant til, og vi er blevet bekendt med den næste fase i skilsmissen, nemlig tilvænningen. Jeg vil også bearbejde denne årslange følelsesmæssige omvæltning, ved min lille søster forklare, hvad skilsmisse er et år efter den er hændt. Hvordan hun oplever de nye konflikter og konsekvenser. For når alt kommer til alt, skal man høre sandheden gennem børn. I starten så ville jeg ikke rigtig være sammen med venner, og jeg var bange for, at der dukkede sådan minder op om det. Og man ikke turde snakke om det, det synes jeg i hvert fald ikke godt i. I starten skulle jeg ikke snakke om det, fordi at jeg bliver ked af det, når jeg snakkede om det. Og det var ret svært. De skal ligesom i starten, skal de have det hele på plads, så der kan de godt komme lidt op og diskutere. Om økonomi og om vores sommerhus, der ikke kan blive solgt. Og hvem der skal have penge, og om det hele går op, og sådan noget. I starten, da jeg var ked af det, kom jeg på skilsmisse, hvorfor de skulle skilles, og hvorfor min mor hun ville så gerne skilles, og sådan noget. Det var der konflikter, men det er der ikke så meget mere, men nu forstår jeg det jo. Selvfølgelig er der mange ulemper, der er også mange nemmer i det, fordi at man får nærmest sådan 2 bonusfamilier, hvis ens forældre får kærester, og man får en værelse og sådan noget. Og det er egentlig meget sådan, men jeg synes, man sådan starter livet forfra på en eller anden måde. Altså, man har 2 sider af sit liv, hos ens mor og hos ens far. Det, der kommer efter skilsmissen, det er økonomi og alt sådan noget med min store søster. Jeg synes, det er synd for min søster, at det skal gå ud over hende, synes jeg tit, når mine forældre de skændes. Eller de er sure og stressede-agtige. Altså, det skal gå ud over hende. Synes jeg altid skal. Så skal du lige sidde over, så skal du lige lave at spise min mad. Så skal du lige smidt ud. Ej. Så skal du lige hjem til min mor i 2 uger. Så skal du lige. Altså sådan, hun skal ikke rettes på, og at det er hende der, der skal gå ud over, når de er sure, stressede. Det synes jeg er ret sødt for hende.
Man vil jo rigtig, rigtig gerne bare være sammen med den familie. Men altså, man kommer til at tænke tilbage nogle gange. Men det er virkelig ikke sjovt. Ja, man skal vende sig til det. Og det er svært. Det er rigtig svært. Men det bliver man sgu nødt til. De følelser, der dukker op her sent efter skilsmissen, det er nok sådan, at når man bliver gammel, så skal man også leve med det her. Og at det ikke bare er sådan noget, der tager et år eller to. Altså, det er noget, der tager, der faktisk var ved hele ens liv, som man skal leve med. Og derfor skal man også se positivt på det nogle gange, fordi at ellers så dunker det hele jo bare ned. Det sker simpelthen bare ligesom et stort puslespil. Ja, stadig det første år, det skal, der bliver puslespillet samlet, så